Hej. Altså, det brokker. Men altså, det er skide sex alligevel. Ja, det er super frækt. Super frækt, Ja, det er det. Nej, for fanden, Fribe, det er strengt. Det skal jeg lytte ned. Du skal straffes. Skal jeg lige fortælle dig, hvordan 2. verdenskrig startede? Du kommer heller ikke herfra. Nej. Sexet. Sexet. Ud i byen og ser noget underholdning med. Gør du ikke det? Nej. Hvorfor? Jeg bor ikke her. Nej, det er jo opera, og det er sang, og det er stepdans, og det er musik, trylleri og og musik. Altså, hvis det er dans, så må du gerne være sexet. Det er super frækt. Super frækt, ja. Nej. Er det noget, du kunne tænke dig at gøre? Når jeg er her. Nej. Har du nogle fribeløb? Nej, nej. Men hvis det nu var, at det var en fantastisk sommervarieté, vi snakker ikke revy, sommervarietéen i Hillerød, tror du så ikke, man kunne lokke dig med en bus? Jo, det kunne Du kommer heller ikke herfra. Nej, jeg kommer fra Frederikssund. Men varieté, ikke? Good old days, dejlig underholdning. Er det ikke pragtfuldt? Jo, det er der. Burde enhver by med respekt for sig selv ikke have en sommervarieté? Jo. Hvis jeg nu siger, at der er nogle dejlige kvinder dernede, der kan synge og danse, og der er tryl og nogle skønne mænd, der deltager. Ja, så lyder det jo meget fristende. Jeg gør det ikke det. Hvis til sommer skal vi lave en sommervarieté, og så vil jeg så spørge dig, hvad er en sommervarieté? Hvad er en varieté? Det er jo sådan med opsagelse af unge mennesker eller ældre mennesker, som ganske almindelige, som får laver noget revy og noget. Ja, der kan du sådan set have ret i. Men nu siger good old days, så er det sådan noget med nogle stepdansere, med noget synger, ikke? Og madkurve og lidt sjove hatte på hovedet. Ja. Og, okay? Skal det være udendørs? Støberihallen? Nej, vi er lige ved at lave sommervarieté. Og Har det stået i vores Hillerød først? Det kommer det snart til. Nå, Det gør det nemlig. Men kunne du tænke dig at komme, hvis det var sådan? At, Så få en lille hat på. Nej, det tror jeg ikke, jeg skal tænke mig. Nej, det skal jeg ikke. man kan tage sin egen sommerhat med. Og du kan også købe en madkurv. Ja. Og så kan man sætte sig godt til rette og spise en dejlig madkurv, mens der er sang og dans, underholdning, trylleri. Hvornår er det? Det bliver i uge 23, 24 og Juni måned. i juni måned. Ja, både fredag og lørdag. Ja. Og så har vi sådan en special guest stars, der kommer. Vores mandlige special guest, som kommer. Kunne det være interessant? Det kunne det da nok. Hvor lyder det godt. Jeg synes, det vil være fantastisk i hvert fald, hvis du har lyst til at komme. Ja, men jeg skal se, om jeg kan få en veninde med. Det lyder godt. Og det bliver så annonceret. Det gør det i hvert fald. Der kommer plakater, og der kommer lokal-tv, og der kommer det hele. Men Ja. tusind tak. Ja, Vi glæder os til at se dig. Ja, tak. Her til sommer, der skal vi lave en varieté nede i Støberihallen her i Hillerød. Ved I, hvad en varieté er? Nej. Nej? Nej, jeg gør ikke. En lille smule. En idé om det? Hvad? En lille idé om Det kunne være... Det kunne være sådan lidt teaterlignende ting Ja. i forhold til det med lidt inddragelse af sådan omgivelserne i forhold til det. Det er sådan lidt sang og lidt dans og musik, og det kan være sketches, det kan være artister, det kan være alt muligt, ikke også? Og måske en madkurv, som man har lyst til at købe mad til. Var det sådan noget, I ville komme til? Specielt det med maden og sang. Går du og giver mine lakridser væk? Værsgo. Du skulle da ikke få klog. Du ved ikke, hvad der venter dig, men jeg håber, I nyder Men dem jeg så. synes da, at det er et godt initiativ. Yes! Det synes jeg. Tak skal du have. Ja. Nu må I have det godt. Ja. Fordi der skal være lidt sjov i hver en by. Ved du, hvad varieté er? Nogenlunde. Har du et bud på, hvad sådan en varieté kunne indeholde? Sådan lidt forskelligt. Ja. Noget med noget sang. Ja. Sang Og optræden. optræden, ja. Humor. Humor, ja. Lige præcis. Ved du hvad? Vi skal nemlig... Ja, fine kjoler. Jeg synes, det er fantastisk. Må jeg godt også være med? Ja. Det må du. Kan du stadigvæk have den bare sådan i hånden? Kan du have en til? Men vi mangler noget skuespil og noget underholdning og noget bredt. Lige Ikke? præcis. Hvor vi kan være med alle sammen. Over i støberihallerne Okay. til juni måned. Skal man så have madkurv med os? Nej, det kan du. Ja, du kan. Nej, du skal købe en, hvis du har lyst til at Okay. spise, ikke også? Ja. Vil du låne? Nej, jeg har en i lommen. Jeg har en i lommen. Bliver du ikke glad, når du hører det?
at der sker sådan noget i Hillerød nu, eller hvad? Jo, det gør jeg da. Det er da helt altid. Ja, det er da altid. Og du vil måske komme og besøge os, Det hvis er det da var. slet ikke muligt. Har du nogle fribilletter? Nej, Fordi vi er jo ved at lave en sommervarieté hernede i Støberihallen. Ja. Kender du Støberihallen her i Hillerød? gør jeg. Har du været der før? Ja, det har jeg også. Det er noget gospel. Til noget gospel eller noget? Hvad synes du ellers om underholdningsniveauet her i Hillerød? Jamen altså, der er jo masser af tilbud. Er der masser til? Ja, det er der. Kunne der ikke også være plads til en dejlig sommervarieté her? Selvfølgelig. Hvor lyder det godt. Så hvis, når du nu kommer til at se plakater og alting fra sommervarieté her i Hillerød, så kunne vi måske lokke dig til? Sandsynligt. og så tænkte vi, hvis vi nu så det sådan hænge på en plakat og sådan noget, kunne så tænke, det kan da godt være, man skulle gå ned og se det, eller hvad? Jo, hvis det var sådan, det var sgu reklameret ordentligt for. Hvis det var reklameret ordentligt for? Ja, altså man sådan fik lyst til det. Så. Ja, okay. Men skal det være meget ungdomligt, eller gør det noget, hvis det er sådan en lille smule nostalgisk også? Altså, det, når der er så mange forskellige ting, så kan man jo gøre lidt af hver. Ja, Det er jo nemt at sige, ja. Bare med publikum jo. Hvis man godt vil have et bredt publikum, så kan man godt gøre det hele. Vi trænger til noget underholdning her i Hillerød. Det kunne man godt. Jo, for det voksne. Kender I Støberihallen? Ja. Har I været der før? Det er mange år siden. Hvorfor kommer I ikke dernede? Ja, det er et godt spørgsmål. Faktisk så... Det er så her, du skal sige, det er fordi, der ikke er noget underholdning. der ikke er Ja, noget. ja, det siger du bare til ham. Sig det lige igen. Det er fordi, der ikke er noget underholdning. Vi ses til sommer i Støberihallen. Til sommervej til i Støberihallen i Hillerød. Ja, Det er der jo lige blevet sagt. Ej, nu må du komme ind i kakken, Sus. Altså, en gang til. Nej, altså. Den var helt perfekt på nær Brøgning. Ja. Kom så. Vi ses til sommervej til i Støberihallen. I Hillerød. Og hvad hvad skal du så sige? Til sommer. Ja, til 2013 skal du sige. 2000, vi kan sgu ikke sige til sommer 2013. Ej. En gang til. Slut. Kom så. I det herrens år 2013 var der en sommervej til i Støberihallen i Hillerød. Okay, gider du godt komme ind i det her århundrede? Start lige forfra. Vi kører jo. Vi ses til sommervej til i Støberihallen. I Hillerød. Hold nu kæft, hvor svært kan det være.